Hvor gammel er den der? Den er 3 dage. Det er den 3. dag. Ja. Den der kan jeg bare. Ja. Det er sjovt, for den er lige modsat hende. Ja, sort og... Ja. Ja. Men den er lidt fint. Den har den super fin, men den er ikke så... De andre er bare på 3. dagen lidt mere lynlige, og lad os se sådan. Den er lidt træt.
Hun er jo mega ung, ja, så jeg har fået et kid alt for ung, faktisk. Det er. Hun klarer det rigtig godt, men den er ikke... Den er meget stille, sådan. Den er ikke særlig stærk heller, kid. Ja. Altså i forhold til, når den er dolt gammel, så burde den ikke falde om sådan der. Ja. Og hun har heller ikke særlig meget mælk at give den, når hun gør alt, hvad hun kan. Og ja. Jeg har også presset mælk ud, så der er ikke, altså, ikke noget vejen for det. Okay. Men hun skal bare have ro og fred, og jeg har egentlig sagt, at der er ingen børn, der skal... Ja. Hun skal lige have tid til at finde ud af, hvordan man er mor, fordi... Ja, det... Og både har hun ikke prøvet det før, men så hun også bare selv et kyde nærmest. Ja, det er meget ungt. Ja. Hvem er det håbet, det går? Jamen, det ser skide godt ud. Jeg var rigtig bekymret i går, da jeg gik hjem, men nu, når jeg lige kigger nu, så er jeg faktisk sikker på, at det nok skal gå. Den har bare ikke så meget mælk at give af, og det er det, der er problemet. Hun skal bare have rigelig adgang til hø. Det har hun også. Det ser godt ud, min mor. Er simpelthen så dygtig til det der. Det er næsten en lille mini-bob. Ja, ja.
Men det er nok Preben derfra. Ellers ja, så er der i hvert fald noget, der er galt derinde. Det. Men det bekymrer mig lidt, at den er så, hvad hedder det, krumrykket. Ja. Så vi lige tager dem ind. Ja, det. Jeg er ikke så glad, hvis du kommer i huset. Kom, efter dig nu. Ja, ja. Kom så. Så løfter jeg dem ind. Så. Men det her. Men det her. Ja, kom du med her. Kom bare med her. Det er fint med dig. Så, jeg kan lige se, at den her gren her, den er faktisk ikke helt ligger der. Den her er mega mit hjørne på. Ikke på den her. Jeg mangler lige lidt mælk. Men hun gør det simpelthen så godt. Ja, det gør hun. Hun gør det skide godt. Nå. Ja. Ses, Lasse. Ja. Og hvis der kommer nogle børn, der ikke er nogen, så smider du mig altså bare ud herinde fra. Ja. Du må bare sige, at de må... Der er ikke nogen, der må gå ind. Nej, så må de gøre det i forbindelse med en af de voksne. Ja.